Давай ногу для носка. Выгостуя. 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 Давай. Okay, so they hear the Vax-Austobning of mean baby's foot. I mean, meaning to visualize. So, yeah, I besluttet meg å gjøre det ved et halvt år og se hvordan det vokser, ja. Altså, på et tidspunkt måske vil ha en hel række av dem. Jeg vil ikke vise, jeg vil bruke det til noe eller nei. Så jeg vil leve det nå, og så må jeg si. Yeah! Vugastue! Mitt navn Maria Koshenkova. Jeg kunstner. Jeg russisk. Jeg bor i Danmark 15 år. Litt mer, måske. Jeg arbeider med glass. jo. for meg, det hele foregår i min hånd nesten, hvor jeg ser, og hvor jeg lærer, og hvor jeg kan råde med. Så for meg mentalitet betyder rigtig, rigtig meget. Indfanget til og følelse i objekt, og det er for mig det er en meget magisk, det er faktisk derfor jeg gjorde det, fordi til og følelse, du kan ikke fange det ellers, men det kan jeg, måske ja. Så det er min drivs kraft. Jeg var ikke så glad for Danmark, faktisk. Jeg synes, det var rigtig, rigtig svært for mig kulturelt. Jeg føler som et dig den sted, jeg ønsker mig at være. Og nu, faktisk, efter alt det der år, nu jeg er kommet i fred med det, og jeg kan godt lide. Jeg synes, det påvirker min kunstneriske karriere meget positivt. Jeg tror, jeg vil ikke være det samme kunstner, hvis jeg bliver i Rusland. Men det tager mig 0 år. Jeg tror, det er ikke det samme i USA, i Rusland. Du skal have den der konkurrence, du skal kæmpe. Du skal finde mening på dit liv. Du skal, fordi i Rusland, du vil dø, hvis du ikke tjener penge. Her, du vil ikke dø, ja? Og så det er meget nemt at tabe den der motivation og drivs kraft. I Rusland, det hele tiden, mange ting, det bare svært. Og du skal prøve at overleve, ja. Her i Danmark, det er ligesom jeg, det er kun mig selv, der sætter de der goals. Jeg synes, jeg har luksus af fritid. Folk har til at
lese, folk har til at tage en tur, folk har til at ligge i park, folk har til at spise is, alle de der ting, du har til at gøre det her, ja. Det koster jo, I mean, det er luksus, det er det mest dyr ting at fri til, ja. Og mit tøj, I mean, først når jeg kom i Danmark, jeg synes, at alle bare har så stylish og klæder sig så godt. Mm-hmm. Og bagefter jeg tænker, okay, men alle bare har det samme tøj. Jeg kan simpelthen ikke forstå det der fænomen, at folk har så godt taste, men på det samme måde, de vil gerne købe det samme butik, ja? Det er meget svært for mig at forstå. Du skal stadigvæk have den der, at andre folk også kan godt lide det, ja? Så det er ligesom, vi alle sammen har det godt og har lidt det samme, ja? Det jeg har, som russer svært med den der, jeg tror det hænger sammen med jantelov, når folk faktisk gilder ikke at være for dygtige. De kan godt være dygtige, men de gilder ikke at vise, måske at det er for dygtige. Det er ligesom, det er ikke cool at være for rig, eller at være meget bedre end andre. Specielt med kunstenværker, det er ligesom, mange folk, der laver det samme, men lidt anderledes, ja, så det er unik, men ikke super unik, ikke vildt, ja, ikke som, you know, det skal stadigvæk være som en pen og nice. Now you do it. What you need to do. Okay. Jeg prøver at beholde min, den der russisk vild selen, men raffinere det. Når du arbejder med materiale, det er en vigtig del af det, at den der kvalitet. At jeg synes i Danmark og i Skandinavien, der er stor respekt for materiale, og jeg kan godt lide det. I mean, fordi jeg arbejder med materiale, så det er vigtigt, ja. Så jeg tror, det er faktisk var en fordel for mig, at jeg flytter her, og hvordan jeg udvikler mig som kunstner. Jeg tror, at det var godt for mig. Magic. Cool, yeah? And the stupid crack is there. Well, let's see. Det jeg laver, det er faktisk mere vildt her i Danmark, men det der, hvad folk forventer, det er forskelligt, ja. Så i Rusland,
tror jeg, at tilskuere med appen til alt muligt varianter. De ikke forventer nul. Hvis jeg for eksempel siger, jeg arbejder med glas, så i Rusland får jeg okay. De forventer ikke nul, de åbner, ja. Men her, hvis jeg siger, jeg arbejder med glas, så mest tror jeg allerede har en billede, hvad er det, jeg laver, ja. Så det er måske en mere som designprodukt. Bye bye box. Thank you. Yeah, I mean the min the deal of min research. I love the sculpture. Hjerte sort of the glass. Yeah, and they faktisk in tanning me japansk ink på ris papir. Hvor jeg sam det var sam det faktisk det ligner ikke realistisk, men det var in realistisk tanning fra en svinehjerte, når jeg fik på markedet i Paris, faktisk, dengang, ja. Men det var faktisk del af den research, når jeg kommer fra realistisk inspiration, som var en hjerte af en dyr, svinehjerte, til en abstrakt form, ja. Selvfølgelig tegning på den måde, det er meget fri. Ligesom hvis du skriver, ja, så du behøver ikke nul, du behøver bare din hul og et stykke papir. Ja.